det er nogle år siden, jeg har danset limbo. Kæft, for det kører godt. Ligesom en edderkop, der kan komme rundt over alt. Se, den rører sig slet ikke. Velkommen til gala på Spider-Man. Hey everyone. Da Robert Downey Jr. han blev Iron Man. Ja, så skete der noget. Ja. Så er det perfekt, han er med i den her også, jo. Jamen, det hører jeg. Ja, han er der jo. Ja, ja, han er på plakaten også og det hele. Altså. Helt, det bliver godt. Jamen, det er Steve Diller og håret tilbage nu. Spider-Man. Ja, lige præcis. Det er meget sødt. Kan du se, hvem jeg er? Ja, du er Spider. Ja, så derfor jeg er jo... Du skal ind og se... Spider-Man. Nå, hold nu kæft. Ja. Du er Spider-Man. Jeg er Spider-Man, det er rigtigt. Ja, altså. Nå kæft, ja. Det er ringende der. Så hvad, i dag har du fundet ud af, at du skulle have sådan en spider-kædeldragt? Jamen, du kan godt se, hvorfor jeg har den på, ikke? Fordi det er din. Spider-Man? Nej, ja! Okay. Ja, der svigtede jeg også mig selv. Det gjorde jeg. Du kunne godt se det, ikke? Altså. Og nu træder jeg på dit ordspil, det er jeg ked af. Hvis jeg har taget bordtennisbat med, så har jeg været Batman. Det havde du! What? Jeg har forstået joken, ja. Okay, der var god. Spider-Man. Du fangede den med det samme, yeah. Altså. Du ligner sådan en ulveunge fra fortiden. Nej, hatten passer ikke, men kostymet passer på en god gammeldags ulveunge. Jeg synes, spider-tøjet er pænere end det der latex, han render rundt i. Ja, er det ikke det? Jo, jeg synes, det er pænt. Ja, ja. Ja, jeg kan huske mange af det. Jeg var i første order top og havde også det der Danmark-mærke og spider-korpset der. Er det sådan lige for nylig, du stoppede, eller? Nej, jeg stoppede, da jeg var et par 20. Okay. det er meget længe siden. Har du selv været spider? Det har jeg faktisk. Det har du? Og også blå spider. Er du rigtig? Jeg er gammel spider-man. Jeg er spider-boy. Og jeg kan se, jeg havde sgu flere af de der tegn der. Nå, du kender dem. Okay, der er rigeligt. Der er mange. Det kan jeg godt se, at du er spider-man, men altså, jeg var selv ulveunge en gang, og der havde jeg sådan et her. Følte du dig selv som en superhelt, da du var det så i sin tid? Jeg har altid følt mig som en superhelt. Er du med? Jeg har ikke nogen særlige evner i retning af det, han gør, Spider-Man gør. Men jeg har en masse andre evner. Vi har alle sammen gode evner, og det har du også. Mange tak. Ja. Spider-Man, han er okay, og Iron Man er min toer. Ah, så det er jo helt perfekt. Jeg elsker det her univers og alt det der, der sker. Så kan jeg godt lide, at de er lavet på den der tunge, dyre måde. Det er meget realistisk, selvom det hele er åndssvagt. Ja, mange af de her nye actionfilm, der er kommet frem, de er jo virkelig, virkelig godt lavet. Altså, de er så fedt lavet, at man jo køber fuldstændig præmissen, og du ved, man forestiller, at selvfølgelig kan han flyve rundt og smide noget web ud, og så flyver han rundt der, ikke? Så ja. Normalt er jeg måske ikke lige den der tager første biffen og ser Spider-Man. Nej, okay. Men denne her, efter jeg læste anmeldelserne, så glæder jeg mig. Så glæder du til det. Ja. Og jeg tænker, at den har den opskrift, som den slags har med, at det gode besejrer det onde, ja. Så man kan slappe lidt af, æde nogle popcorn. Jeg synes bare, at sådan nogle film, de bliver jo lavet flot. Ja. Jeg kan godt lide at se en flot film. Ja. Og der er så mange sjove special effects og sådan noget. Ja. Og så gør jeg det også lidt for mine døtters skyld. Ja, som selvfølgelig også med. Jeg har en eller anden idé om, det her det udmærket, selvom det sikkert bliver skide ømt, når Robert Downey Jr. er med. Ja. Og du har jo også selv jo været iført sådan en badass rød kostyme og været sådan lidt en superhelt for mange af os. Hvis du nu kommer op i duel med Spider-Man, hvem vil så vinde i den duel? Ja, det tror jeg faktisk, jeg ville. Du kan rejse i tiden jo, alle mulige. Ja, præcis. Og skulle det knive? Så har jeg jo altid Candice. Er det rigtigt? Og hun er badass. Ja, hun er en badass sidekick. Hun er badass. Altså. Hvad er det nu, at Spider-Man han spiser? Ja, altså udover bøffer og sådan noget der. Ja, bøffer er altid godt. Jeg skulle egentlig aldrig tænke, hvad fanden spiser han? Hvad spiser Spider-Man? Har du et bud? Altså Spider-Man? Ja. Spider-Bolse. Ej, okay. Ej, den var god. Jeg havde ellers tænkt, han æder kopper. Spider-Bolse. Jamen, tænker, han æder kopper. For helvede. Ej, wow. Det er jo skide sjov. Er du med? Det er 100% Spider-Man, han bestiller det på nettet. Han æder kopper. Han æder kopper. Du skal da arbejde som tekstforfatter på sådan et lille bureau. Så når man mangler noget til en festlig stund, enten en konfirmation, eller bryllup, eller en skilsmisse, så kunne man ringe til dig og få en fest. Så. Jeg har bestemt mig, at jeg kunne være sådan en freelance partypooper, når folk ikke gider gå hjem fra festen, så kommer jeg med en megafon, og så begynder jeg bare at fyre jokes af. To minutter, så er lokalet ryddet. Nå ja, sådan en, ligesom når man sætter den der sang på anlægget for at få folk til at gå hjem. Lige præcis. Det er altid noget tysk teknolort, der bliver sat på, som er lidt oversynkt. Warning. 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 Emergency alert. Emergency.